Hej Paul, og velkommen til. Min første problemstilling. Hvordan påvirker pesten i middelalderen samfundets struktur, og hvilke ligheder og forskelle kan vi identificere mellem den historiske pestepidemi og efterfølgende pandemiske udfordringer som covid-19 og den spanske syge? Ja, pesten den ændrede landbrugsformen, og det gjorde så, at mindre frugtbare arealer de blev omlagt til kvægavl, da det krævede mindre arbejdskraft. Og der var mangel på arbejdskraft, fordi omtrent en tredjedel af hele Europas befolkning var død under pesten i 1300-tallet. Det er i middelalderen. Og hvis vi så går lidt videre, så kilde 1 fra Danmarks historiske overblik, den belyser, hvordan manglen på arbejdskraften, den gav bedre vilkår for bønderne, således at det var bedre at være fæstebund, end det var at være jordejer. Mange af jordejerne, de gik også konkurs på grund af den her økonomi, eller sådan, at økonomien den havde ændret sig lidt i forhold til, at det var dyrt for dem, og de havde en masse landbrugsjord, hvor det måske kun kunne betale sig at kvægavl og sådan noget. Og det gjorde så, at kirken de opkøbte en masse af de her konkurser, fordi de havde penge, og så blev kirken så, de blev endnu mere rige, mere magtfulde også. Det var magtfaktor af jord, og i tiden efter pesten, så den her jord, så kan du rigtig godt, den er meget rentabel at drive. Der ligesom bare født nogle flere mennesker, kan man sige. Så går lidt videre, så fremstillingen forordning for smitten af Guldberg Mikkelsen og Karl fra Gyldendal, den belyser, at der i renæssancen var en centraliseret statsadministration, der udgav retningslinjer for nedlukning. Nu citerer en lov fra 1625, som udstikker retningslinjer for karantæne og isolering af de syge og smittede. Og de her oplysninger bliver bekræftet af kilde 6, Christian den 4. recess 1625 og 1643. Det er tænkeligt, at det fremstillingen faktisk har sine oplysninger fra den her kilde. Og det er lidt svært at sige noget om, hvordan reaktionen var, når der kom pest i middelalderen, fordi at kilderne ikke belyser det. De har ikke nogen udsagnsevne i forhold til det. De kilder, der omhandler middelalderen. Og jeg glemte lige min slides her. Det var faktisk lidt fjollet, fordi det var derfor jeg optager. Nå. Hvis vi går lidt videre, så var der jo de her nedlukninger, som jeg lige var inde på. De var der jo i 1600-tallet, hvor man ligesom prøvede at isolere smitten. Og der kan jo drages en parallel til coronanedlukninger og den spanske syge, selvom der selvfølgelig gik lang tid, før man påbegyndte nedlukninger under den spanske syge, i hvert fald i Danmark. Det er jo også bare en måde at kontrollere smitten. Det er jo meget nutidigt, det gør man stadig i dag. Ja, det er sjovt. Og så skal vi gå videre. Forordningen for smitten, den identificerer en klasseforskel under pesten i renæssancen. I København havde sygdom blandt de fattige og tilbageblevne. Kort sagt, hvis man havde penge, så skyndte man sig væk fra sygdom. Forresten så tænker jeg, at de her oplysninger er meget troværdige, i og med, at det kommer fra en bog, og jeg tror vist nok, den er lavet af nogle historikere. Og man kan jo sige, at det handler også lidt om nutiden. Du vil bare se byen, sådan folk de skyndte sig væk af byen. En ting var, at man blev indendørs, men der var også mange, der bare søgte ud af byerne, ligesom under pesten. Og så er der også bare det her i forhold til nutiden og datiden, altså for eksempel under middelalderen, så blev arbejdsstyrken jo omstruktureret, jeg har været inde på vilkårene for bønderne, de blev ændret, og demografien blev ændret. Det skete også under corona, kan man sige. Folk de arbejdede hjemme, og der den her retire early bevægelse, der var især i USA, men også lidt i Danmark, den blomstrede. Også bare folk, de kom ikke helt tilbage på kontorerne i samme grad som tidligere. Der er mange, der blev og arbejdede hjemme på fuldtid eller deltid. Så for eksempel, at efterspørgselen på kontorudbygninger, den er slet ikke det samme nu, som den var før corona. Og der kan man sige, at der er ligesom nogle ændringer, der ligesom er vedvarende fra corona, hvorimod der også er nogle ændringer fra pesten, som ligesom var vedvarende i middelalderen, sådan rent økonomisk. Og så er det selvfølgelig, at både den spanske syge, pesten og corona, de resulterede i overdødelighed. Det er sådan meget åbenlyst. Det er sådan en lighed, de tre har. Og mit næste spørgsmål, det er jo så, om der er sket en udvikling i lægekundskaben
imellem pesten og renæssancen. Og det synes først og fremmest det er værd at hive frem, at renæssancen den blev ved med at forklare pesten med Guds vrede, som i middelalderen. Altså det først og fremmest bede og påkalde sig Gud for at mildne hans vrede og straf, og det er fra Christian 4. recess, det her fra 1625 og 1643, og recessen den er stort set uændret mellem de to pestomgange. I hvert fald, det var også noget, man så i middelalderen, hvor man også havde meget stærk religiøsitet. Pesten var altså et udtryk for Guds vrede, og således også et udtryk for datidens stærke religiøsitet. Og det er faktisk lidt sjovt, hvis man rapporterer til nutiden, det er, fordi at der også er en bevægelse af kristne i USA, der mente, at corona det var djævelens værk. Så det vil sige, at selv i moderne tid, så forsøger folk stadig at årsagsforklare med religion. Men tilbage til lægekunsten. Europæisk lægekunst, det var ikke ligefrem strålende i middelalderen. Og det er meget evident i kilden Usama og Frankrigs lægekunst. Skær hans ben af med øksen. Hug det af med et eneste slag. Patienten døde øjeblikkeligt. Men der er så lige lidt at sige til det her. Kilden, det er en andenhåndskilde, i det den er nedskrevet af Usama, der fortæller om Tabits observationer som syrisk læge. Og kilden den har helt sikkert en tendens til at skille korsfarerne skidt, i det de var muslimernes fjender. Men på trods af den her tendens, så er lægekunsten ikke imponerende. Men igen, altså det er jo lidt svært at sige, om den her tendens har gjort, at den her episode, den er bare opdigtet. Også i og med ophavssituationen, at det er en, der nedskriver en andens beretning. Det bliver lidt... Der er i hvert fald et spørgsmålstegn ved ophavssituationen. Det er bare det, jeg vil sige. Også bare det, at for eksempel, at det vides ikke, hvilke... Det er sådan omtrent rundt 1140, den er skrevet ned. Det vides ikke helt præcist. Og det virker heller ikke udenbart til, at lægekunsten den bliver bedre i renæssancen. Det virker altså ikke til, at der er nogen udvikling. Og nu glemte jeg min slice igen. Der har vi sådan en pestdoktor. Fordi ifølge kilden i den lidende bog om pest af Christian Morsing, som var professor i medicin i København, der skriver han i den her bog om årsager til pest, når der sker store vejrforandringer i løbet af en dag. Og der kan man jo kun sige, det er jo rent vrøvl. Så det virker altså ikke til, at de er blevet specielt meget klogere. Og hvis jeg lige går tilbage til etteren, så kommer jeg lige i tanke om, der er faktisk lige noget, jeg glemte i forhold til den her. Der var også nogle klasseforskelle. For eksempel under renæssancen, der bliver det benævnt i forordningen for smitten, at sygdommen havde i København blandt de fattige og tilbageblevne, altså jeg citerer, det er et citat, og kort sagt, hvis man havde penge, så skyndte, eller så, så det jeg mener, det er bare, at kort sagt, så hvis man havde penge, så skyndte man sig væk fra sygdommen. Det var altså min egen ord. Det sidste. Og det vi får også at vide at Christian den 4. han i forordningen for smitten, at han smuttede fra Frederik den 3. han smuttede fra København under pesten, og det gjorde mange adelige og medlemmer af borgerskabet også, fordi hvis du havde penge, så ville du væk, og så de fattige blev tilbage, og det var altså også de fattige, det gik hårdest ud over. Der kunne man måske også tænkes, at der under middelalderen, det gik hårdest ud over bønderne, i og med at de adelige, de kunne lidt bare isolere, de kunne nemmere isolere sig. Men igen, det har kilderne ikke nogen udsagnsevne omkring. Det var lidt langt. Det var kun 2. Jeg håber, det går. Jeg er ikke kommet så meget ind på kildekritik. Men Usama og den der frankiske lægekunst, jeg har brugt til at besvare problemstilling 2, den synes jeg forresten ikke er mega troværdig, i og med, at det også er en fiktiv beretning, eller i hvert fald, det kommer fra, det er et uddrag fra en samling af 10 historier, og de her 10 historier, de er egentlig fiktion, men det er jo så baseret på nogle virkelige hændelser, så det er sådan lidt, hvor meget fiktion, hvor meget virkelighed, og blandet med den her tendens og sådan noget, så det er lidt svært lige at vide, hvordan var europæisk lægekunst helt præcis i middelalderen, også i og med, at munke, de var rimelig dygtige i klostrene.